Billedbladet. Danmarks royale ugeblad. Jeg hedder Hanne Rask, og jeg er journalist på Billedbladet, og jeg er i dag ude og gå walkathon med grevinde Alexandra og hendes familie. Det ser en lille bitte smule blæsende ud her, hvor vi står lige nu, og det er dejligt, for det er rigtig lunt og fantastisk vejr. Alexandra er her sammen med sin mand Martin og de to prinser, og så har de deres lille hund med, og de har også prins Joachims hund med, der er med på tur i dag. Så en dejlig dag for københavnerne, og ikke mindst for den kongelige familie, som nyder byen og vejret. Jeg vil gerne. Hvor mange gange har du gået turen? Jamen, jeg ved det ikke helt, men i hvert fald over 10 gange, tror jeg. Over 10 gange? Gang. Ja, ja. Ja. Det er jo i ryggraden, i hvert fald. Ja, det kan ikke være anderledes. Og synes drengene stadigvæk, det er sjovt. I kan sagtens gøre det smule. Hvor længe vi er ved, drenge? Det er vores hund, og det er prins Joachims hund. Det er prins Joachims hund, der er med på turen. Nå. Nå, hvor fint. De har ikke været med før, vel? Hunde. Jo. Nå, nej, hans far har været med. Ja, ja. Nej, Winstons far har været med. Ja, vi har. Nå, undskyld, vi har haft ham med. Ja. Nå, han har været ham. Ja, det ligger i ryggen. Nå. Se mere billedblad på torsdag. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.